Jamen, har du overvejet at gøre det igen? Jeg kan ikke, Christian. Jeg har bryster på sig. Der er sikkert mange af mine venner, som har klikket på den her video og tænker, hvad fanden har Christian været på stripklub? Var det kun dame eller mand? Altså, det var godt nok kun damer, der var derinde. Nå, okay. Hej alle sammen og velkommen til denne episode af Tilbageblik, hvor jeg lod Christian ville fortælle om den gang jeg blev udvist fra en stripklub. Og min far, han ville fortælle om den gang han selv var stripper. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at det her det var en clickbait video, men ja, min far, han har været stripper. Jeg undlader lige at nævne navn på den person, jeg var med i stripklub sammen med, fordi ja, det var lidt af en, det var en hed aften. Det bliver lidt akavet det her, fordi min far, han... Du vidste jo ikke, jeg var på stripklub, så nu får du historien at vide. Jeg var plørfuld den aften, okay? Det er ikke fordi, jeg frivilligt gik igen i stripklubben. Men Christian, du har sagt til mig mange gange, du skal ikke drikke eller... Smoke weed every day. Jeg tager altså ikke stoffer, far. Hvem fanden tror du, jeg er? Jeg går det. Nå, du gør det, okay. Bedre med medicin, er det ikke sådan? Er det bedre end medicin? Ja, yeah. Ja, det gør man. Hey. Kan vi komme tilbage i videoen? Yeah. Men nej, de gange, hvor jeg sagde, at jeg ikke ville drikke, det var fordi, jeg prøver at være en god søn, du ved, men... Jeg har været ude at drikke, sorry. Hallo, er jeg ikke en god søn, eller hvad? Men ja, jeg var pløger fuld, som sagt. Og min ven, han sagde, den her klub her, den skal vi altså bare ind i, fordi det er byens bedste klub. Og jeg var bare sådan, ja, yeah, okay, lad os gå derind, ikke? Og så kommer jeg indenfor, og det første, jeg lægger mærke til, det er, hvorfor fanden er der ikke nogen, der har tøj på? Ja, okay, så grimme var de altså heller ikke, okay. Så jeg begynder at gemme mig lidt, fordi jeg bliver sådan lidt pinligt berørt, ikke? Og min ven, han er sådan, han vil gerne udnytte det her. Så han trækker mig frem ind i det rum, hvor man kan gå ind og kigge på pigerne, hvor de står og danser på den der pæl der. Og så kan jeg rigtig sidde der og røde med foran dem, og det kan pigerne jo rigtig godt lide, så de kommer sådan hen til mig. Hvad så, skat? Skal du lige bag ved at have en dans? Du ved, sådan en lille privat dans der, hva'? Jamen, holy shit! Hun har lille babsa, og så den anden, det går nok. Og så den anden, de ligner balloon, Christian. Er de fødselsdag, eller hvad? Men det jeg så gør, det er, at jeg siger til min ven, at jeg skal altså på toilet, ikke? Og det er egentlig bare, fordi jeg gerne vil væk fra stedet, fordi jeg sidder og røder mig foran alle sammen. Du var væk, fordi du skal betale for at drikke, eller? Ej, nej, jeg er ikke sådan en. Jeg betaler altid min regning. Okay. Ja, så fanden tror du, jeg er, mand? Men på vejen op til toilettet, der er der en, der med vilje går ind i mig sådan, og vender sig om til mig og siger sådan, skal vi slås eller hvad? Og det ser min ven så, fordi han åbenbart fulgte efter mig, fordi han tror sgu da ikke på, at jeg skulle være pisse, og han tror bare, at jeg render væk fra det hele, men jeg skulle faktisk pisse. Hvorfor er der ikke nogen, der tror på mig? Så han går op til ham her, manden, som gik ind i mig og sagde, hvad fanden har du problem med min ven eller hvad? Og han står bare og siger, hvad fanden skal vi tage det her ud på toilettet eller hvad? Og min ven, han svarer bare, hvad fuck, jeg har sgu da ikke tænkt mig at gå med dig ud på toilettet. Så mens de står og diskuterer der, så sniger jeg mig ud på toilettet forbi alt det der drama der, og så sniger jeg mig så tilbage ned i baren bagefter. Jeg sidder der ved baren, ikke? Og den ene pige efter den anden, det kommer hen til mig og sådan, hvad fanden, vil du have en lapdance, drikke? Jeg fatter ikke, hvad fanden folk de ser i mig, ikke? Prøv at se på mit ansigt, mand. Hvad fanden laver du? Jeg vil bare gerne have dig. Det er genialt, Christian. Jeg kan godt lide at pille. Men så ser jeg så min ven komme ned af trapperne med fire mænd efter sig lige pludselig, fordi åbenbart ham, der gik ind i mig, han havde tilkaldt sine tre brødre eller tre venner, eller hvad fanden de var. Men heldigvis, der får dørmanden skilt det med, og vi kommer så ind og sidder foran pigerne igen, hvor jeg igen kan sidde og røde med foran alle sammen. Og så vi gerne vil udenfor igen, der må vi jo ligesom blive eskorteret ud af dørmanden, for at lige pludselig vi ikke bliver overfaldet af de her psykopater her. Men da vi så er ude af klubben, og dørmanden ikke har rettighed til at følge efter os mere, fordi han skal passe sin plads, lige pludselig så kommer den her dreng, som var gået ind i mig, han slynger lige efter min ven ude på motorvejen, og de begynder så at rulle rundt mellem alle de her biler, der prøver at undvige dem. Og det kan dørmanden så ikke lige løbe fra, så han løber hen, og han får dem bare trukket fra hinanden, som om det var to katte, der var bundet fast til hinanden eller et eller andet. Og så bliver vi begge to så bortvist fra den stripklub. Jeg var endelig blevet fuld nok til at faktisk at kunne lide det, der skete derinde. Så vi går så ned ad fortovet, og min ven han er bare sådan, hvis jeg havde hans hoved, så jeg fandme bare knuste ned mod fucking fortovet, men jeg går nok fandme smadret den, satan. Holy. Og så er det typisk, ikke? Hvad tror I så, vi ser sådan to meter ned ad vejen? De fire psykopater derovre efter min ven. Og de begynder så at hoppe efter hinanden, ham der gik ind i mig og så min ven. Og de tre brødre, eller hvad fanden de er, de begynder sådan lige så stille at gå hen mod dem. Og hvad gør jeg i den situation? Altså, jeg vil egentlig gerne hjælpe min ven, du ved. Jeg vil gerne vise, at jeg har lidt loyalitet, men jeg er sådan lidt bange, du ved, for hvad fanden de der psykopater der, de gør ved mig, ikke? Så jeg går ind imellem sådan, jeg kan du lige flytte dig, far? Sorry. Jeg går ind imellem sådan, du ved, og holder, du ved, ej. Jeg holder mig sådan, du ved, mellem dem med strækket hænder sådan, please, kan I ikke bare være venner alle sammen? Og så vælger de faktisk at gå, bare fordi jeg gør det her. Og jeg står bare sådan, ja, ja, ja. Må jeg komme ind, Christian? Når du var gået ud? Okay, jamen, du må gerne komme ind igen. Sorry. Det var jo den, Christian. Fik du en hjem? Og vi fik en af damerne med hjem? Ja. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg skulle hjælpe min ven, for fanden. Åh,
Kæft, kan jeg lige spille tid, kan jeg? Oh, sorry! Se, det er sådan min far er. Han forventer, at jeg tager ud i byen og tager en stripper med hjem. Jeg tager to. Nå, du tager to. Ja, en om morgen og en om aften. Men så dagen efter, da min ven skulle forklare hele situationen, der var det bare sådan med, at de var jo fire, ikke? Og jeg havde Christian. Så ja, det var så min historie med, hvordan jeg blev smidt ud af en stripklub. Nu kan du så fortælle, dengang du var en stripper, far. Dengang jeg var stripper, det er ikke noget med cake at betale. De skal betale mig. Jeg mødte din ven. Jeg siger til ham, jeg har ingen penge. Jeg har en idé. Jeg tænkte på, har du været stripper? Men jeg har ikke sixpack, men jeg har to. Så der var en, jeg gik sammen med. Jeg skal bare kigge, hvordan han laver det. Hvordan han rigtig fremviser sig. Du mangler rent nogle tusser. Nogle hvad? Tusser. Det ligner dameundertøj. Nå, nogle trusser. Nogle tusser. Nogle trusser. Og nogle puffer. Det var fire forskellige farver. God variation, ja. Ja. Men jeg fik to damer, jeg kender, så jeg kan bare se, hvordan det går. Så du fik to veninder ind? Det er ikke sådan det hele. Jeg har den der... Ja, undertøj på. Ja, okay. Ja, du har dine trusser på, ja. Dine trusser. Så hun spørger den anden, og den anden spørger den anden. Så jeg bliver lidt fuld. Det er sådan, hold da kæft, han ser godt ud. Så jeg gik den og tager min tøj af. Så jeg gør sådan noget nu. Nej, du skal ikke gøre det her. Så den første gang, jeg fik kun 500 kroner. Kun 500 kroner? Det er fordi min tissevand, den er så stor. Okay, nej, det var for sjov. Jamen, har du overvejet at gøre det igen? Jeg kan ikke, Christian. Jeg har bryster på sig. Jamen, det var alt, vi havde for denne gang. Tilbageblik. Jeg håber virkelig, at nød videoen. Husk endelig at tjekke beskrivelsen og klik knappen ned ved subscribe-knappen, hvor der er en klokke for at få flere opdateringer, når vi lægger en video ud. Og så husk også at gå ind på Martin Guldborgs kanal. Jeg linker ham ned i beskrivelsen, og jer, der ser med på computeren, I kan klikke her. Der er der en video, hvor mig og ham, vi lavede en quiz tape. En tape quiz hedder det. Den skal I i hvert fald gå ind og se, hvis I gerne vil se mig i dyb smerte. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. I må have en fortsat god dag. 2 hours later. Oh, Sonic. Oh my God!